vi troede, at englænderne kunne komme med sådan næsten en 4-2-4 opstilling og højt pres og stress på fysikken og sådan noget har vi ikke set før sidste 10 minutter af første halvleg, så måske nu her. Kyle Walker skal ind, og så har mulighed der. Danny Welbeck, så har de gjort det, England. England udligner. Danny Welbeck her, 2 minutter før tid. Et godt gennemspillet engelsk angreb. Så får de udligningen. Jeg tror, de er dybt chokeret af spanierne. Jeg tror, den var hjemme, den her. Men vi snakkede om det for 20 minutter siden og sige, det er spørgsmål, om ikke de skal gøre det færdigt. De scorer 2-0, fordi på et eller andet tidspunkt, så kan sådan noget som det her jo ske ud af ingenting. Dertil er englænderne jo for dygtige individuelle, ikke? Ja, der kommer det i Spanien til skade, at de ikke har skabt flere chancer, ikke sat sig på at score til 2-0. Godt scoret ind i banen her, og så står han helt fri, Danny Welbeck. Ja, de tror, at de to andre offside, og det er de også, hvis de bliver spillet, ikke? Så det er jo egentlig fremragende at se det, og du kan godt se armene op, ikke? De satte sig 100% på offside, men det bliver så Welbeck, der får den, og ikke de